velkommen til den Rå Kommune. Et øjeblik. Ja, stilling. Martin Tim, goddag. Ja. Birgit Petersen. Birgit Petersen, eller Birgit Petersen, eller hvad hedder hun nede fra, hvad hedder det, borgerservice? Hvad er det vedrørende? Enkeltydelse. Nå, det er Berit, så. Ja, Berit, ja. Lige et øjeblik. Ja, Martin Tim, goddag. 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 Det drejer sig om, jeg har talt med Berit Petersen. Ja. For, jeg tror det er 2 måneder siden. Hvad siger du? Vedrørende en seng. Om jeg kunne få hjælp til at få en seng derhjemme. Ja. Ved du hvad, hun er lige kommet ned ad døren, så. Okay. Ja, tak. Det er Berit Petersen. Ja, goddag Berit. Det er Martin Tim. Hej. Hej. Vi talte sammen for noget tid siden angående, jeg skulle søge hjælp til at få en seng derhjemme. Ja. Men det var jo ikke her ved os, du skulle søge det. Nej, og de siger det samme. Det er jo i visitationen, du skal Ja, men hende fra visitationen, hun har ringet til mig og sagt, at hun har givet mig afslag på det grundlag, at det er en enkelt ydelse, jeg skal søge. Okay. Og det gjorde de også sidst. Ja. Ved du hvad, lige et øjeblik så, ikke? Jo. Hallo? Ja. Kan jeg ikke lige, hvis jeg kan finde noget skriver, jeg ikke lige på min plads her. Dit telefonnummer, kan jeg ikke lige få det, så ringer jeg lige tilbage til dig. Jo, det er 71 10. Ja. 67 72. Og jeg har haft en visitator ude, og så har jeg så fået en ny en for visitationen, en der hedder Malene, som ringede til mig og forklarede mig det der. Hvorfor kunne du ikke få seng med dem? Fordi hun mener, det er en enkelt ydelse, eller hvad? Ja, det gør hun, fordi at jeg skal jo have den på, altså jeg skal bruge den for evigt jo. Og den jeg havde købt dengang, det var jo et hjælpemiddel, jeg havde købt til mig selv jo. Ja. Og det er jo så at sige, at for det første en sygeseng kan vi slet ikke få ind i min soveværelse. Det er en side af sagen. Og en anden side af sagen er jo så, at jeg kan jo godt låne en sygeseng, men problemet er ikke kun, at vi ikke kan placere den, men også, at jeg skal bruge den til evig tid, for jeg bruger den hver morgen, når jeg skal stå op. Ja. Så, og derfor så, hvis vi skal låne en 6 måneder eller 12 måneder, det hjælper mig ikke videre, altså. Nej, okay. Godt. Vil du finde lige ud af noget, så ringer jeg til dig, ikke? Okay, bare om det. Ja, godt. Ja, hej. Ja, det er Martin. Ja, goddag. Goddag. Ved du hvad, du kan søge en enkelt ydelse. Ja. Til den ting. Ja. Men spørgsmålet er, om man skal sende et skema til det, eller om du har adgang til internet, og så kan du trække et skema den vej. Ja, men det er problemet, det ligger i det nu jo, at jeg kan ikke komme hjem fra hospital, før jeg har en seng. Og jeg kunne sådan set komme hjem fra hospital i går. Men så skulle jeg så vente til i dag, fordi de har jo snakket med en eller anden visitator fra kommunen, for det var det, jeg havde været henvist til. Ja. Også selvom hun så til mig, at jeg skulle få fat i det. Så, men det har de jo så ikke gjort herfra, åbenbart. Nej, men
hvorfor kan sygehus, de må da kunne anbefale, at du skal have en... Det kan de sagtens anbefale, så... Du skal have en seng. Ja, det kan de da også. Det tror jeg ikke, det der har været et problem. Jeg tror simpelthen, de har må have snakket med de forkerte eller noget. Jeg ved faktisk ikke helt. Jeg er lidt svært ved at blive klar over, hvad det egentlig er, de her. Men du er jo på sygehus lige nu. Ja, jeg er blevet opereret i torsdags, jo. Så... men altså, nu skal jeg jo ligge stille i 3 måneder nu her, jo. Ja. Og det så må de da kunne stille en seng til rådighed til dig. Det er heller ikke det problem med. Problemet er, at den seng, hvad de kan stille til rådighed, den kan jeg slet ikke få ind i det hvor den skal stå. Jeg kan ikke komme ind ad der. Det er sådan en sygeseng, det er jo. Ja. Så, og så, det er jo ikke engang fordi, at, altså, det er jo ikke de 3 måneder sådan set. Det er selvfølgelig det vigtigt at ligge under i 3 måneder, men det er jo også vigtigt at ligge under resten af mit liv, jo. Ja. Og jeg brugte den som et hjælpemiddel. Det har jeg også gjort, også selvom jeg købte den selv dengang, så er det en hjælpemiddel for mig, fordi om morgenen, når jeg skal op, så bruger jeg hovedgade til at rejse mig op med. Og det har jeg jo så været vant til altid, og det er den bedste måde, altså, hvad hospitalet siger, og det lyder også fint, og det virker om ikke længe. Kan de ikke, kan du ikke have den ting stående ret til dig så? Jamen det diskuterede vi i går, men det kan vi faktisk ikke. Vi har ikke rigtig nogen plads til den. Nå. Så nej. Du kan ikke få den ind i stuen? Jamen det snakker vi om, men det kan vi heller ikke. Det er ikke rigtig plads til at stille en seng med. Så hvis vi skal rydde ud med nu, det går ikke rigtigt, fordi det er vores hus, eller det er lavet sådan, min lejlighed, det er lavet sådan, det er sådan et åbent koncept, du ved. Ja. Så det ja, lige ud til vejer det helt. Jeg kan jo ikke trylle en ting frem lige sådan her nu. Nej, det var det, for det undrer mig lidt, fordi det er jo faktisk længe siden, jeg henvendte mig til det, jo. Det er jo fordi, at vi får nogle af det vort hjælpemiddel, og så var det jo dem, der skulle hjælpe det. Ja, men det er sådan et personligt hjælpemiddel, og sådan kan jeg så finde ud af nu, jo. Men de har jo nægtet til en gang før, det var så ikke der sidst, jo. Men der ringede også her og ansøgte det her. Og de hjalp mig også til hjælpemiddel, og hjælpemiddel, de fandt ud af, at det havde ikke noget med dem at gøre. Og det var derfor, jeg sagde til dig, da jeg snakkede med dig sidst, at det havde jeg prøvet en gang før, hvor jeg også blev sendt til hjælpemiddel, og det kan de ikke, fordi hjælpemiddel, det er sådan noget tidsbegrænset noget. Ja. Og det jeg skal søge om. Jeg skal undersøge nogle ting lige nu, og så ringe tilbage til dig igen, ikke? Ja, fordi det er vigtigt i hvert fald hurtigst muligt, for jeg vil gerne hjem, eller ikke, ja, selvfølgelig vil jeg også gerne, vi kan ikke ligge på hospital, men jeg tror ikke, de giver ham her. Nej, men det vil give ordene, og så ringer jeg til dig igen, ikke? Godt, spørg. Det er fint. Ja, morgen.